beskriver, vi skal vælge nu. Acceptere eller afslå, det er det vi skulle. Mad og drik, alt skal bestilles. Men vi holder ikke døren på klem, det ville være grimt. Og jeg har tænkt, vente frem og tilbage, med kalenderen fuld af alverdens plag. Håber du forstår, det har ikke været let. Men her er svaret om en lidt for sent, det er ikke min slet. Jeg undskylder dybt, men må sige nej. Selvom jeg ved, du tænker, du er et kvej. Jeg ville være der, hvis jeg kunne, du ved. Men planen gik i vasken, og nu er jeg ked. Tomme trusler, nej, de rammer mig hårdt, for jeg vil være der, det er helt klart. Men uforudset ting holdt mig tilbage, og jeg vil ikke fylde dig med tomme snakke og klage. Så jeg undskylder i den her bukker dyt. Din infektion skulle være prioriteret, det er sygt. Men du må fortsætte uden mit selskab. Håber du finder en anden, der kan give dig behag. Jeg undskylder dybt, men må sige nej. Selvom jeg ved, du tænker, du er et kvej. Jeg ville være der, hvis jeg kunne, du ved. Den planen gik i vasken, og nu er jeg ked. Det var ikke let, jeg prøvede alt. Men tiderne stemmer ikke, og nu er det jeg har valgt. Maden og drikke kan bestilles i ro. Jeg håber I får en fed fest, det kan du tro. Jeg undskylder dybt, men må sige nej. Selvom jeg ved, du tænker, du er ikke kvej. Jeg ville være der, hvis jeg kunne, du ved. Men planen gik i vasken, og nu er jeg ked. Og jeg er ked. For det var ikke let, jeg prøvede alt. Men tiderne stemmer ikke, og nu er det jeg har valgt. Maden og drikke kan bestilles i ro. Jeg håber I får en fed fest, det kan du tro. Why are you kill?